Monument Valley her på grænsen mellem Arizona og Utah er et fantastisk sted, som selvfølgelig skal stå på listen, når man er i det vestlige USA. Og har man mod og mandshjerte, så tager man udlejningsbilen ned i kløften og kører ud på de her 17 miles lange tur, så man kan køre ind igennem parken, og man skal afsætte en time til at lande for at nyde parkens forskellige vypunkter. Man skal dog nok lige overveje 2 gange, om man nu lige har mod til at tage sin udlejningsbil med herned, for jeg har lige været herude og køre med en firehjulstrækker med en lokal indianer, og det er simpelthen et vaskebræt af en vej at køre på, og den er om muligt endnu værre, end den var, da jeg var her for 10 år siden sidst. Den er simpelthen så hullet, som man tror, det er løgn for at sige lige ud. Og er man kører i et motorhome, skal man ikke engang bare overveje at køre herned. Så skal man holde sig langt væk, og så i stedet for at tage en tur med en af de lokale, som har firehjulstrækkere, der er beregnet til det. Men ned i kløften og ned i parken skal man naturligvis, for det er en fantastisk naturoplevelse at komme ud og se nogle af de smukke punkter herude. Et blandt det John Fords Point, hvor westerninstruktøren John Ford har optaget adskillige af sine westerns fra. Monument Valley er et fantastisk sted, og har man tid til det, så kan man overveje at få sig et værelse på det nybyggede hotel, der hedder The View, og der kan man i den grad få sig et room with a view, der siger os bare 2 til, hvad man i øvrigt ellers kan opleve her i USA, og det siger ikke så lidt.